Helt kort, vil du ikke lige starte med at forklare, hvem du er, hvor du er fra og hvad du laver til dagligt? Jeg hedder Anja, og jeg er 33 år gammel, og jeg er bosat i Hørsholm sammen med min kæreste, hvor vi har et fint lille rækkehus, og vi har vores dagligdag heroppe sammen, hvor vi har det super, super godt, så vi har det godt heroppe og hygger os. Fedt. Ja. Og hvad er det, du laver til dagligt? Nu driver du din forretning, men hvad er det, du går og laver i din forretning? Hvilken type kunder er det, du arbejder med, og hvordan fungerer det sådan dagligdag for dig i dit agency? Min dagligdag er heldigvis en, der ændrer sig rigtig meget fra dag til dag. Det er noget af det, som jeg synes, der er super fedt ved at gøre det, jeg gør. Det, jeg gør, det er sociale medier for mine kunder, og sociale medier er jo basically same for alle kunder, og alligevel så er det super forskelligt, alt afhængig af, hvad det er, kunderne har med at gøre, og det synes jeg bare er super fedt, at komme ud og blive inspireret og mærke deres passion for det, de gør. Det smitter helt vildt. Så det, jeg gør, det er, jeg hjælper dem med deres online tilstedeværelse, så har de forskellige præferencer, som de gerne vil have, der skal trykkes lidt på forskellige steder, så det hjælper jeg dem med. Så det er egentlig det, jeg basically gør, og der er jo ikke noget, der egentlig er basically ved sociale medier, det er jo noget, der ændrer sig hele tiden, så det kan faktisk være super besværligt for at sige det mildt, og det er der, jeg synes, det er så vigtigt med det her samarbejde og partnerskab, som jeg laver med de kunder, jeg har, og når jeg er ude at tale med potentielle kunder, at jeg virkelig får understreget, at vi har et partnerskab, og vi har et samarbejde, fordi der sker magi, når vi samarbejder. Det sker. Så det er noget, jeg bruger meget tid på at tale med potentielle kunder om, eller dem, der bare svinger forbi til et spørgsmål. For folk, der ikke aner, hvad man kan hjælpe med på sociale medier, når man arbejder med den her type kunder. Har du et eksempel, du kan dele i forhold til en type kunde, du arbejder med, og hvad du laver for vedkommende, sådan, så folk kan få et bedre indblik i, hvad det faktisk er, man kan lave på daglig basis, nu når du også siger, at hverdagen ændrer sig super meget? Ja, sagtens. Altså, jeg har en lille vippeklinik med en pige, som laver vipper. Hun er super, super dygtig, og hun har rigtig mange kunder i hendes forretning, og det er jo virkelig, virkelig dejligt, men det betyder også bare, at hun kan ikke være alle steder på én gang. Så hun har spurgt mig, om jeg ikke vil hjælpe hende med hendes Instagram eksempelvis. Så det jeg gør, det er, at jeg kommer ned til hende en gang imellem, og så laver jeg nogle billeder og nogle videoer, når hun har kunder inde. Gerne en dag, hvor hun i princippet har fuldt booket, for så er der masser af kunder. Jeg kan lave billed- og videomateriale af, og så har jeg allerede en semiplan for, hvad er det for noget materiale, vi gerne vil vise på Instagram den næste måned, og så retter jeg mine billeder og mine videoer efter de idéer, jeg allerede har, så jeg ikke bare skyder en masse materiale, og så når jeg kommer hjem, så mangler jeg helt vildt meget. Så jeg følger egentlig lidt mine kunder som en skygge, når jeg er der, men jeg har en plan, og jeg har nogle idéer, så jeg ved, hvad det er, jeg gerne vil have i kassen, mens jeg er. Og så er det jo selvfølgelig samarbejde med kunden bagefter, at jeg laver de her opslag, og så får kunden lov til at godkende det og se det, så vi selvfølgelig er aligned med, hvad er det, vi gerne vil vise, hvad er det, vi gerne vil promovere. De kunder, der er til stede, har selvfølgelig sagt ja tak til at deltage på alt det her materiale, så der er ikke nogen, der bare bliver vist. Så der er jo selvfølgelig en masse ting, der er sagt ja til fra alle parter. Så det er egentlig det, jeg gør for mine kunder, at jeg møder op, og så hjælper jeg dem med at lave det her materiale. Man kan også godt være en kunde, som er sindssygt dygtig til at tage billeder af videoer og rigtig mange ting, men så kommer det bare ikke længere en kamerarulle. Det kan jeg også hjælpe med, så kan man dele alt det her materiale med mig, så skal jeg nok sidde og få lavet de her opslag for dem, for der er jo nogen derude, der er virkelig, virkelig dygtige til at lave materiale, og det synes jeg bare er en skam, når det ender på en telefon, ikke? Så det format kan jeg også godt hjælpe med, hvis man er sådan en, der er dygtig til det. Mega fedt. Og hvis vi skal spole tiden lidt tilbage til da du startede i september måned, hvis ikke jeg husker helt forkert, hvad vil du sige var dine sådan, hvad man siger, største udfordringer, inden at vi startede samarbejdet op? For jeg ved også, du havde et par kunder i ny og næ, inden vi startede samarbejdet, som du også hjalp, men primært med nogle lidt andre ting, end hvad du gør nu. Så hvis du kan tage os tilbage til, inden du startede, hvad du vil mene, sådan udfordringerne var dengang. Der var mange udfordringer. Det var en fed tid og en super, super svær tid. Der er sket meget. Jeg startede tilbage i september. Der trykkede jeg på den store knap, og nu skulle jeg være selvstændig, og jeg vil faktisk skrue endnu mere tilbage, for da jeg startede, så ville jeg gerne være virtuel assistent, og for at præcisere lidt mere, hvad det er, så er det sådan en, der tager tasteopgaver for andre. Det kunne være for dig. Du har en masse ting, der skal tastes, og det kan du sende over til mig, og så kan jeg sidde og teste. Og så
så skulle jeg præsentere den her forretningsidé, ligesom sælge mig ind til en masse mennesker, og det var med min måde at skulle pitche min forretning første gang. Altså det gik fuldstændig i stykker. Der var ingen, der forstod, hvad jeg lavede. Der var ingen, der forstod, hvad jeg ville. Der var ingen, der kunne se ideen i det her. Det var frygteligt, og det var super, super svært. Så, og det er faktisk til en ret stor... et ret stort netværksmøde med 100 mennesker, så man sidder og speeddater hinanden i grupper, så jeg sad sammen med 6 mænd i jakkesæt, som ikke forstod den her idé. Så jeg skiftede taktik, når vi skiftede bord, så skiftede jeg taktik, og var sådan, okay, skide være med det. Jeg skifter til sociale medier, for det var en ting, jeg havde på tegnebrættet til senere, at det var det, jeg ville udvide min forretning med. Og allerede for inden, så havde jeg hjulpet en veninde med hendes sociale medier. Det var sådan en soft start på det. Ja. Så jeg havde stiftet bekendtskab med det, med at gøre det for andre, så jeg tænkte, dammit, jeg går all in fra bord nummer 1 til bord nummer 2, og så pitchede jeg sociale medier i stedet for, og så var der hul igennem. Nu forstå folk, hvad det var, jeg ville. De kunne forstå min forretningsidé og min model, og hvad de kunne bruge det til. Ja, det gik op for mig, det var det her, jeg skulle, at så er det virtuel assistentdelen, det kan få lov til at ligge og hvile lidt, indtil at det giver mening at tage den op igen. Så det var, egentlig det, der skete, og det er også bare for at understrege, at når man starter en forretning, så kan det godt være, at man skal skifte spor, det kan være, at man skal gøre det rigtig, rigtig hurtigt, og nogle gange skal man gøre det fra det ene øjeblik til det andet. Yes. Så det gjorde jeg. Ja, det gjorde jeg, og så startede det rigtige arbejde. Jamen, hvad gør jeg så? Hvordan skal jeg promovere det? Hvilken Instagram skal jeg have? Hvordan skal det se ud? Hvordan skal jeg sælge mine services? Altså hele paletten. Og det rodede jeg meget med selv. Og så har jeg en bekendt, som havde stiftet bekendtskab med dig. Og hun sagde til mig, at hvis du har brug for hjælp eller noget, så skal du kontakte Filippa, for hun er bare hamrende dygtig og kan hjælpe dig med mange af de udfordringer, du har. For jeg har jo selvfølgelig siddet her og talt ud af posen om alle mine udfordringer. Vores fælles bekendt om, hvor svært jeg synes, det var. Og så sagde hun, du har behov for noget hjælp fra nogen, som ved noget om de forskellige ting. Og det var egentlig det, jeg besluttede mig for at starte hos dig, for at få hjælp både til, jamen, hvordan finder man nogle af kunderne, hvordan taler man med nogle af dem, og hvordan håndterer man visse typer kunder, for nogle af dem er ret svære. Så det gjorde meget for mig at have en støtte som dig, man kan komme til at dele nogle idéer med, og hvilken retning skal jeg lige kigge i, og det jeg har gang i her, er det overhovedet noget, der giver mening, eller er det super, super dumt? Ja. Fordi der er mange tanker, når man starter op om alt muligt, og det er virkelig overvældende faktisk, hvor mange tanker der er, og mange ting, det har man slet ikke tænkt på før man trykker på knap. Det er helt enig. Men der er også rigtig mange, som oplever de her tanker og bliver virkelig skræmt væk af dem, i forhold til, at de så mener, at det føles forkert, eller jeg er usikker på en masse ting, og det så ender ud i, at man måske i sidste ende slet ikke tør at trykke på den store knap, som også du siger. Hvordan oplevede du de der følelser i forhold til, at, som du også siger, det var mega overvældende? Jeg forstår det godt, og jeg bliver stadigvæk overvældet af de her følelser en gang imellem, for jeg tror, det er noget, der følger med i hele ens virksomheds levetid, uanset om den er 1 år gammel, eller om den er 10 år gammel, så bliver man stadigvæk ramt af de her følelser, og de fylder lige så meget, som første gang de rammer. For mig har det været super vigtigt at have støtter i det her, altså mennesker, man har tæt på, man kan dele den her rejse med. Det er ikke sikkert, de forstår, hvor man gerne vil hen, og hvad det er, man gerne vil, men de embracer, at man har startet noget selv, og man har startet i et andet spor, end bare at være almindelig ansat, som et sted, man kan komme hen og sige, jeg er bekymret for det her, jeg tænker vildt meget over det her, kan jeg ikke lige dele det med dig, og man så bliver bakket op i, jo, det fylder meget, men det er ikke lige så slemt, som det føles inde i maven, det er faktisk helt okay. Det har gjort rigtig meget for mig, og specielt bare at tale om det, at det ikke er et tabu, at man går med de her følelser, og er super bekymret for bitte små ting, men som fylder så meget indeni, at det er okay. Det har gjort rigtig meget for mig at blive ved med at tale om det, og også konfrontere mig selv. Hvorfor er det, at det her, det gør så ondt i maven? Hvad er det egentlig, der er problemet her? Er det at poste på Instagram? Er det at skrive den her tekst? Hvorfor får jeg så ondt i maven? Hvorfor får jeg så ondt i maven, når jeg skal gå til kundemøder med præcis den her kunde frem for den anden? Er det kundetypen? Er det fordi, han er super hård? Eller er det fordi, hun er super blød? Altså, så det har jeg også skulle gøre for ligesom at finde ud af, hvorfor er det, jeg reagerer, som jeg gør? Og det tror jeg også er super vigtigt, når man tager det her step, at man tør at gå lidt dybere ind i de her følelser, der dukker op, og stille sig selv spørgsmålet, hvorfor er det, jeg føler sådan her? Uanset om det, man er vred, eller man er ked af det, eller om det bare gør ondt i maven. Hvorfor reagerer jeg sådan her? For så er der jo et eller andet, man kan gøre noget ved og vokse
med. Så Ja. det har jeg brugt rigtig meget tid på, og det har taget super lang tid, og det har været rigtig, rigtig svært, og det er det stadigvæk i dag. Men det er klart, man bliver bedre, når man øver sig. Det gør man, og det er måske bare heller ikke rigtig en følelse, man kan slippe igen, som du også siger, altså den vil være der altid, og det er muligvis for rigtig mange første gang, man starter sit eget op, så der kommer også enormt mange svære ting med, og enormt mange uvisse følelser og have ondt i maven på, som man ikke har prøvet før, fordi man ligesom sidder med alt ansvaret selv, og det er også, som du siger, det er måske bare en del af rejsen for rigtig mange, og kunne snakke højt om det, dele det med andre, og have nogen omkring sig i form af et community, hvor man ved, okay, men der er faktisk 20 andre her, hvis ikke 70 andre, som har det på samme måde som mig. Lige præcis, og det er jo sådan, det er. Noget af det, som jeg har gjort, som jeg kan anbefale, det er netværksgrupper. Find en, man godt kan lide at være i, og blive i den. Brug den som en fast gruppe, for så er du sammen med andre selvstændige, som laver alt muligt vildt og spændende og sådan nogle ting. Del det med dem, del udfordringerne, del de her ting, der gør ondt i maven, for de ved præcis, hvor det kommer fra. De har været der før, de har været der mange gange. Det kan være, at de er der lige nu, og så kan de komme med et helt andet besyn på, hvad kan du gøre, hvad har jeg gjort, hvad har hjulpet for mig. Altså det kan virkelig gøre meget, og for mig har det været en game changer at stifte bekendtskab med de her mennesker og komme et fast sted. Så som jeg kalder dem, det er mine selvvalgte kollegaer, som ses med, og det er virkelig, virkelig hyggeligt, og jeg får virkelig meget ud af det, både kundemæssigt, men også bare ekspertisemæssigt og hjælp til alt muligt inden for alle mulige brancher, som jeg aldrig har vidst, jeg skulle stifte bekendtskab med, og kompetencer, som jeg har behov for, som jeg ikke selv besidder. Det kan virkelig gøre meget. Så det er et kæmpe go herfra til det. Mega fedt. Mega fedt. Og i forhold til det her med at starte sin egen forretning op, og hvor du var, inden du startede op, hvilken indflydelse havde det på dig, både mentalt, i din dagligdag, måske endda også økonomisk, i forhold til hvor du var før, kontra hvor du er nu? Ja, altså mentalt har det været svært for mig at være almindelig ansat i mange år. Jeg har været i mange forskellige jobs, mange forskellige steder. Jeg har været leder, jeg har været alt muligt. Men jeg har aldrig rigtig fundet min hylde, og mentalt har det været rigtig svært for mig ikke at finde det sted, man hører til, og føle, at der er mere i verden end bare det, jeg laver her, eller bare den her stilling, eller bare den her virksomhed. Men jeg har aldrig rigtig kunne sætte en finger på, hvad det skulle være. Så det var en kæmpe åbenbaring for mig, da jeg fik trykket på den her knap, og der er ikke en idé til en forretning, der falder ned fra himlen. Det troede jeg i mange år, og et eller andet dag, så falder den ned fra himlen, og så ved jeg, hvad jeg skal. Det gjorde den ikke, men det er en helt anden historie. Så mentalt gjorde det rigtig meget for mig at sige, nu trykker jeg på den her knap, og nu holder jeg fast, selvom at det kommer til at være det sværeste, jeg har gjort. Så arbejdsmæssigt og det mentale i det har det gjort rigtig meget for mig at lave det her skift. Det har helt klart gjort, at jeg føler, at jeg er på den her hylde, hvor jeg skal være, fordi jeg får lov til at bestemme rigtig mange ting selv. Jeg får lov til at bestemme alt selv, men det er det sværeste, jeg har gjort, men det er faktisk også det bedste, jeg har gjort for mig selv. Så igen, hvis man går med den her følelse af, at man aldrig har fundet den rigtige hylde i arbejdslivet, og man føler, der er noget mere, så synes jeg, man skal undersøge den her side af det, om det giver mening at starte en forretning selv, uanset hvad det så skal være. Ja, absolut. det er præcis. Så mentalt har det gjort alt for mig at lave det her skift. Fedt. Havde du prøvet noget inden det her, som du har startet op her med forretning, for at løse den her følelse af, at du ikke helt følte, du havde fundet din hylde i forhold til at være på et helt almindeligt arbejde? Jeg har selvfølgelig skiftet job mange gange, og jeg har været enormt karrieresøgende, at mere vil have mere, så når man går et step op i en rolle, jamen så er det næste mål, det er allerede sat nu, og det er, at jeg skal en gang højere op. Så det var hele tiden at udvikle kompetencer og komme højere op ad rangstigen, at det var det, der var målet for mig, at jeg skulle være dygtig til, hvad end det var, jeg lavede. Og det er også bare et hårdt game at være i, og skulle være dygtig. Og det måtte jeg også anerkende på et tidspunkt, at det er et mønster, jeg har. Og det er måske ikke et super godt mønster for mig, at der er måske et eller andet, der skal trykke stop et eller andet sted. Men jeg kunne ikke helt finde ud af, hvordan jeg skulle gøre det. Og så må man jo kigge ind af og sige, hvorfor er det her, det bliver ved med at ske? For det er sket i alle de virksomheder, jeg har været ansat, så rammer jeg den her mur indeni, hvor sådan, der er simpelthen nødt til at være mere i livet, end det her, jeg løber rundt og laver her. Så må man jo kigge ind af. Så det har jeg gjort en del gange efterhånden. Fedt. Og hvad var det i første omgang, inden du startede ud, og da du måske havde følelsen af, nu er det nok, nu skal jeg simpelthen noget andet, og nu vil jeg gå all in på at finde min vej og min hylde. Hvad var det, der fangede din interesse i første omgang i forhold til lige netop den her vej, måske kontra
VA? VA har altid ligget til mig. Jeg har haft mange kontorjobs, og jeg har meget struktur og orden i mine kerneværdier, at det er noget, jeg gør. Så derfor lå det til højre benet for mig, at det var det, jeg skulle. Det skulle jeg jo så ikke. Det der så gjorde, at det var sociale medier, der lå som nummer 2, det er, at jeg har tidligere været mikroinfluencer på min private profil på Instagram, og gjort mig meget af det. Jeg har været meget i fitnessbranchen og har været bikiniatlet, så jeg gjorde mig meget i det, og var meget inden for den verden med sport og træningstøj og supplementer, og alt det, der følger med til det, det gjorde jeg mig rigtig meget i, og fik bygget en profil omkring sådan nogle ting, så jeg vidste lidt om det i forvejen. Jeg vidste godt, hvordan man postede, og hvad der gjorde forskellige ting. Jeg kan godt lide data generelt, jeg kan godt lide at analysere på ting, så jeg havde en stor grundviden om, hvad er det, der virker, hvad er det, der ikke virker, og hvordan læser jeg det her data. Og så fik jeg jo lov til at testkøre det for min veninde helt i starten, da jeg startede min virksomhed, og kunne godt se, at det her, det skal være min nummer 2, og det skal være noget, jeg skal udvide til senere. Så det er egentlig mange ting, der har bygget på igennem mange år, som gjorde, at det blev min nummer 2, og nu blevet min nummer 1. Så det er egentlig kommet så over lang tid. Rigtig lang tid med det, man skal. Og det er lidt derfor, jeg siger det her med, at jeg har ventet på, ideen er faldet ned fra himlen. Det gør den aldrig. Det gør den aldrig. Det gør den aldrig. Men nogle gange ligger det lige foran næsen på en, og det har det måske gjort i rigtig, rigtig, rigtig lang tid. Man kan bare ikke se det. Og lige pludselig, så kan man se det. Helt enig. Hvad var din første tanke, da du, inden du startede, tog den her dialog med den bekendte, du har, som sagde, det her er en god vej, måske Filippas hjælp er en god idé. Hvad var din første tanke i forhold til måske eventuelt at skulle afvige lidt fra den retning, du havde tænkt, du skulle, men også bare generelt set tanken omkring at skulle noget helt nyt? Det er altid skræmmende, men jeg var også klar på, at nu havde jeg skiftet retning en gang meget hurtigt, så jeg var klar på at dele mine tanker og visioner med dig om, jamen, hvad var det egentlig, jeg gerne ville, hvor var det, jeg tænkte, jeg skulle hen. Hvor jeg udmærket har været klar over, at det kan sagtens være, at du kommer og siger til mig, det er en skide god idé, men jeg synes, du skal gøre noget andet, for jeg kan se, at du er super dygtig til det her, eller jeg har noget, du skal afsøge, om det kunne være noget for dig. Det havde jeg tænkt over, at det kunne sagtens være en mulighed, at du ville gøre det, og hvis du gjorde det har du også gjort en gang imellem undervejs, så du synes, jeg skulle afsøge nogle ting, så er det jo noget, jeg vil tage med, og det er jo også noget af det, jeg mener, man skal, når man vælger at starte en forretning. Hvis der er nogen, der kommer med en god idé, eller man vælger at få noget hjælp, hvis der så kommer noget konstruktivt, eller jeg synes, du skal kigge på den her retning, eller den her kunde, eller den her service, eller hvad det nu end måtte være, så synes jeg også, at man skylder sig selv at gøre det. For det kan være, at det er en ny dør, der skal åbnes, som bare er den helt, helt rigtige. Og det gør jeg mig meget i. Jeg gør mig meget i at sige ja til rigtig mange ting, og helst gerne alle de ting, som jeg normalt ville have sagt nej til. Og specielt hvis det gør ondt i maven, når jeg bliver spurgt, så skal jeg sige ja, fordi jeg ved, at der kommer så mange gode ting ud af det, og nogle gange kommer der overhovedet ikke noget godt ud af det, men så har jeg det mindste afsøgt muligheden for at se, er det noget for mig, er det ikke noget for mig, og uanset hvad, så lærer man noget af det, og det tror jeg rigtig meget på. Så jeg var klar over, at du ville skubbe til mig, og det var også noget af det, vi havde en snak om meget tidligt, at jeg forventer, at du skubber til mig, og det skal du også bare gøre, det har du også gjort, og det har jeg fået rigtig meget ud af. Det er jo også en del af rejsen, det er, at man tager imod, når der er nogen, der skubber til en. Og det er man nødt til, ellers så rykker man sig ingen steder. Det vidste jeg godt, du ville. Og hvad i forhold til, hvis du kan huske måske den tanke, eller fornemmelse, du havde i maven, da du valgte at sige, nu er det nu. Hvad var det, der gjorde, at du sagde, nu er det nu, jeg skal gøre det? Hvis jeg ikke gør det nu, så sker det aldrig. Det sker aldrig, og jeg finder aldrig min hylde, og jeg skylder mig selv at gøre det her. Og worst case, så kan jeg altid blive ansat igen et eller andet sted. Mit CV løber ingen vegne, min erfaring løber ingen vegne, så worst case, så kan jeg blive ansat igen et andet sted. Og anden worst case, så lykkes det her og bliver min levevej og noget, jeg bliver super, super glad for. Så jeg står et sted, jeg står på en skillevej. Jeg har ikke noget at tabe, andet end en mulighed, der byder sig lige nu, og trykke på den her knap. Jeg har ikke noget at tabe. Jeg har kun noget at vinde. Det var sådan, jeg havde det. Der er ikke noget, der kan gå galt. Verdens bedste tilgang. Ja, det er det. Så have de der briller på, men jeg kan ikke tabe noget, der er ikke noget, der kan gå galt. Jeg kan kun lære af det, og jeg kan kun udvikle mig, og worst case, så kan jeg altid tage et helt normalt job igen, for mit CV løber
aldrig for mig. Og det tror jeg, der er mange, der glemmer, at den del forsvinder aldrig. Alt det, man har lavet før, og de ansættelser, man har haft, det forsvinder jo ikke, og kompetencerne forsvinder heller aldrig. Så det er jo altid et sikkerhedsnet, man har. Det værste, man kan, når man er ansat, det er jo at blive fyret. Hvor man kan sige, der er ikke nogen, der kan fyre mig den dag i dag. Nej. Så det er det. Så nogle gange er det sådan, jamen hvad er værst? Du er ansat, og du kan blive fyret i morgen. Jeg er bare mig selv. Jeg kan miste en kunde i morgen, og så skal jeg ud og jage en ny. Det skal jeg alligevel. Men hvad er værst? Jeg møder aldrig ind og skal have ondt i maven over et job, eller en opgave, eller en chef, eller noget andet. Jeg kan bare have ondt i maven over mig selv, og så må jeg jo spørge mig selv, hvorfor har jeg det? Det er jo så min største opgave, det er at forstå det. Præcis. Og det er jo nogle gange lidt nemmere at ændre, hvorfor man har ondt i maven over sig selv, end en eller anden chef, man måske har det svært med. Ja, lige præcis. Ja. Hvad vil du så sige specifikt har ændret sig, siden at du valgte at starte? Jeg er blevet meget gladere. Meget, meget gladere, inden jeg har fundet en anden ro i mig selv. Det har givet mig alt det, jeg manglede i mit arbejdsliv. Det her mål at gå efter og sætte dem selv, og det er okay at skifte vej, og det er okay at ændre delmål frem til det store mål, og det er okay at gøre noget andet, og det er okay at tænke nogle store tanker, og det er okay at stille en masse spørgsmål. Det har gjort den helt store forskel for mig. Og helt specielt det her med at få ro på indeni og føle, at jeg hører til. Det har nok været det sværeste for mig altid, det jeg følte, at jeg hører ikke rigtig til nogle steder. Det kan være rigtig svært at gå med. Jeg ved, der er mange, der har det sådan, som ikke rigtig får det sagt. Så nu siger jeg det lige her, at det er helt okay, fordi det betyder nogle gange bare, at man skal noget andet, men man skal finde ud af, hvad det skal være. Så for mig har det været en game changer at gøre det her. Og er der noget specifikt, som du kan komme på, som har været sådan særligt værdifuldt for dig i forhold til at gå den her vej? Eller i forhold til at starte din egen forretning kontra at være i dit tidligere job? Det giver jo altid noget, at jeg kan få lov til at hjælpe andre mennesker. Jeg er en people pleaser og en people person. Ja. Jeg kan godt lide at gøre andre mennesker glade. Jeg kan godt lide at hjælpe andre mennesker. Så det her med, at jeg har fået lov til at vælge mit erhverv selv og mine services selv, og se, hvor meget glæde og frihed det giver for mine kunder ude i den anden ende, det er noget af det, som for mig er helt op at flyve, og jeg bliver super glad i låget af det. Ja. Det gør virkelig meget at få lov til at lave de her ting, og være sammen med passionerede mennesker, som løfter mig, fordi de er passionerede. Det jeg så hjælper dem med, det løfter dem. Så det er sådan en circle of wins. Altså det bliver ved med at løbe rundt, og det gør forskellen for mig. Det forstår jeg virkelig godt. Hvis du kan på en sætning forklare, hvor var Anja og forretningen før, kontra hvor du er nu, i forhold til at skulle tage den her svære beslutning? Må jeg gøre de 2 separate sætninger? Ja, det må du gerne. Ja. Hvor var jeg før? Jeg var ingen steder og alle steder før. Jeg var meget ud over det hele. Nu er jeg på rette vej. En struktureret vej. Ja. Med en plan og et mål i sidste ende. Det havde jeg ikke forinden. Der var jeg så meget ud over det hele, at jeg ikke kunne ikke se igennem skoven for bare træ. Ja, det kan jeg nu. Og hvad sådan hvad kan man sige, hvor du er nu for forretningen, hvis du også skal spole tiden lidt tilbage fra, hvor du håbede på at være med din forretning, inden du startede, hvor du er nu, og hvor du virkelig håber og drømmer om, at forretningen skal hen inden for nærmeste fremtid? Jeg er helt sikkert kommet derhen, hvor jeg gerne ville hen, da jeg startede samarbejdet med dig. Det har været en bumpy ride. Der er ikke noget, der bare er lige til. Det skal man også huske. Ting tager tid. Ja. Men jeg er helt klart kommet derhen, hvor jeg gerne ville hen. Det var mit mål og min drøm om, at hvis det kan ske, så kan jeg godt det hele, men der skal være delmål, og det her, det er et af dem, og her er jeg nu. Så jeg er slet ikke i tvivl om, at det højere mål, jeg har, og det næste delmål for mig, at det er opnåeligt. Der skal kæmpes for det, og det er ikke noget, man kommer sovende til. Det er også noget af det, man lærer ved at være hos dig. Det er også en øjenåbner, at man kan ikke springe trin over på trappen opad. Det har jeg gjort. Det kan man ikke, så man er nødt til at gå ned igen. Det skulle jeg også gøre. Det var en rigtig hård læring, men det er en del af det, så det er helt klart muligt, at det kan lade sig gøre. Så jeg er der, hvor jeg ønskede at være, og nu er der en vej, og det er næste delmål. Mega godt. Og hvad er delmålet? Delmålet, som jeg er på lige nu, det var, at jeg kunne dække mine udgifter, man har herhjemme, de udgifter, der er i forretningen, og de udgifter, der er til bolig og så videre, og så videre. Altså alle udgifter, at de skulle kunne dækkes af den indtjening, jeg har, og det kan jeg. Det er jo dejligt, det giver i hvert fald noget ro i maven, så når der er ro i maven, så kan man kigge fremad, uden at det gør ondt i maven. Så det gør jeg nu, så næste delmål er i hvert fald at komme et godt stykke højere oppe, at det bliver det nye
leje i min forretning og ligge på. Så hvis jeg Mega det fedt. kan godt lade sig gøre. Mega fedt. Ja. Hvis der sidder nogen derude, som overvejer at blive en del af det her forløb, eller gå den her vej, eller starte et en-til-en forløb, hvad vil du sige til dem, hvis du skulle give dem et godt råd med på vejen? Jeg vil sige til dem, at det skal de gøre. Hvis de gerne vil være selvstændige og afsøge muligheden for, hvordan det kan se ud. De har måske allerede en idé, de har måske noget erfaring allerede, så synes jeg, at de skal tage det med sig, og jeg synes, de skal gøre det. Det kan også være, at man ikke har noget erfaring. Det kan man få. Jeg ved, du kan hjælpe på alle niveauer, og jeg ved, at vi har et community, som er super, super godt med mange piger på mange forskellige niveauer, så vi hjælper også hinanden på kryds og tværs. Så vil jeg sige, at jeg synes, man skal gøre det. Men man skal også ture og rykke sine grænser, og man skal ture få at vide, at man skal trykke til, og man skal ture og have ondt i maven en gang imellem. Så man må ikke pakke det ind i vat, fordi det er det ikke. Meget kan ske, men man skal vildt ikke arbejdet i det. Og vil man det, så kan man også godt. Det er det, jeg plejer at sige. Så hvis man vil, så kan man også godt. Men ja, det kommer også til at gøre ondt undervejs, og det skal det gøre, for det er det gør. Det er lige præcis det, der gør, at man vokser, og man rykker sig, og det kommer til at ske i sidste ende. Overhovedet ikke, som man har drømt om, men så sker der noget andet, som faktisk er meget bedre. Så hvis man har det mindset med sig, så kan man komme rigtig langt. Virkelig, virkelig fedt. Og hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål til dig, eller gerne vil finde dig på sociale medier, eller kontakter i forhold til, hvis de sidder og har brug for hjælp til markedsføring til deres virksomhed, hvor kan de finde dig, udover at vi nok skal linke dig nede i beskrivelsen? I kan finde mig på Instagram. Det er min hovedkanal. Den hedder Socials Agency _ Så er jeg at finde der, og der kommer også en mailadresse til mig, som hedder contact@socialsagency.dk. Den kommer også til at stå nede under her. Og så er man meget velkommen til at række ud, og der er ikke nogen, der er forpligtet til, at tager man en snak med mig, så skal vi have et samarbejde, sådan er det ikke. Har man behov for bare en snak eller noget råd og vejledning, så er jeg super åben for det, så alle er velkomne til at spørge om tips og tricks osv., så er jeg her til det hele. Mega godt. Tusind tak, fordi du vil dele din historie og din rejse og dine generelle udfordringer og fremskridt og mål i forretningen. Jeg er sikker på, at det har været mega, mega indsigtsfuldt for mange, der sidder og overvejer det. Måske lige er startet, måske ikke helt tør endnu, eller har en drøm om det i fremtiden. Og ellers, så hvis der er nogen, du godt kunne tænke sig at spørge dig ind til noget, så er jeg helt sikker på, at du er åben for det også på både Instagram og e-mail, eller hvordan det nu måtte være. Det er, man skal være meget velkommen, og tak for at have mig med, og tak for at lade mig fortælle min historie. Jeg er sikker på, at det kan hjælpe nogen med lidt ondt i maven til at tage et spring. Det håber jeg i hvert fald. Det vil gøre mig rigtig, rigtig glad. Så tak fordi jeg måtte. Selv tak.